kaster roser, men så kun tisler, mens børnene bliver holdt som gidsler. Monster holder børnene som gidsler. Den skal helst vare lidt længe. Dyrebare minutter og tid er penge. Det eneste, der kan redde os nu, er en bøn til Teacher Man. Til vands, til lands og op i luften. Kom og red os, Teacher Man. Kom nu, kom nu, yeah. Monstret æder børnenes frie leg. Nu må nogen der sige nej. Siger at reglerne er for rigide. Kalder det for ferietid. Kvæler kald og professionalisme. Ren økonomi og rå kynisme. Det eneste der kan redde os nu er en bøn til Teacher Man. Til vands, til lands og op i luften. Kom og red os, Teacher Man. Kom nu, yeah. Glem lysten til at teache. Først til Pisa og så til Finland. Kvaliteten røg med badevand. Nupper gerne tid til at forberede. Rend og hop og vær mere til stede. Væk med regler, vi har kaos. Smæk hælene sammen og stol på. Eneste, der kan redde os nu, er en bøn til Teacher Man. Til vands, til lands og op i luften. Kom og red os, Teacher Man. Kom nu, yeah. Det eneste, der kan redde os nu, er en bøn til Teacher Man. Det eneste, der kan redde os nu, er en bøn til Teacher Man. Teacher Man. Er en bøn til Teacher Man. Teacher Man. Er en bøn til Teacher Man.